Hej, jeg hedder Morten, og jeg er lektiehjælper i matematik. Hvis du nu her til eksamen står og tænker, at der er lige nogle ting, jeg synes er lidt svære, så har jeg et godt tilbud til dig. Jeg har nogle regne ting, jeg gerne vil hjælpe med. For eksempel, hvis du har svært ved brøker eller nogle koordinatsystemer, så kan du komme ind til mig og så få noget god hjælp. Så håber vi ses på lektie online.